Så so, vi kalder det her for survival map. Og så lad os write output to disk. Sådan. Så kan vi så gå her Her har vi vores world machine documents. ej, det, skal vi faktisk gøre via world -painter. Så lad os gå op files, import, og så tager vi height map. Og så lad vi så finde, finder vi så her i world machine documents her. Og så tager vi ind og finder survival map Der har vi den Og vi laver den 5000 Nej 2000 lad os se Så det er jo så 400% Sådan her Det er sådan det tætteste på vi kommer Så øh, ud Udover det Så er der ikke rigtig andet vi skal have Så lad os bare trykke ok Og lad os se hvordan den kommer til at se ud Sådan Her har vi så vores Vores map Lad os lige allerførst lige fjerne, øh, lave alt om til græs Og fjerne det der lag af frost så kan vi så tage kig. Vi kan lige, um, vi kan lige putte det her uh, custom train på, altså de her custom uh, sten på. Okay, så så putter vi sten på, og vi kan lige tage kig ind i tredje d og lad os så se. Vi kan lige tage kig, hvordan det kommer til at se ud. Så, ja. Uh, yeah. Det kommer til at se virkelig fedt Så uh, vi kan lige tage kig på den her bjergkæde her. Uh, inden Inde i, Minecraft, uh, vi kan pludselig ikke at have det hele eksporteret. Det er bare for at se om, om det hele bliver eksporteret rigtigt og om det ser hele ser godt ud. Så lad os lige tage og eksportere det her. Så lad os se hvordan det ser ud i Minecraft. Okay, så er vi så kommet ind i Minecraft og vi kan se vores bjerg og øh, det ser bare virkelig, virkelig fedt ud. Vi kan lige tage lidt mere Render Distance på. Lad os sige 16, det er det jeg plejer at gøre. Og så lad os lige rendere en hel del. Sådan den der, så når jeg kan se, så ser det virkelig virkelig fedt ud Jeg kan virkelig lide det her, det her bjerg her Eller den her bjergkæde Og man kan også så gå op på det her bjerg her Og jeg tror det her kommer til at være et meget fed uh, survival map Det synes jeg virkelig Og ja, uh, yeah, jeg skal selvfølgelig også uh, have en masse træer heroppe uh, Jeg tror at uh, det her, det laver jeg til sådan et uh, bare biome. Det er pludselig ikke komme til at være sne på det her Det har jeg heller ikke tænkt mig at gøre i forvejen Men ja, uh, yeah, jeg tænker bare at vi gør det her Så kan vi have en masse... Uh, jeg kan nok stadigvæk have en masse pine trees her. det tror jeg det kommer til at se rigtig fedt ud Et nordisk tema, Bajam, uden sne Måske her på toppen her, og så her nede i bunden, der kommer man så have oak -træer. Og så kan vi så se vores, vores øhm, beach Ah, nu er det, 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 det er koldt af her Men at vi kan se, at øh, det ser egentlig meget fedt, og det ser også meget realistisk ud Så her nede i bunden her, i her, måske op til et level, lad os se jeg, det er 65 og nedad. Der, er det måske, der, der, kan jeg lave sand, så der kommer til at være sand hernede. Det kommer måske til at være en meget fed idé. Så det tror jeg, jeg vil lave. Så, men jeg, jeg tror, det er bare det, det, jeg vil kigge på. Det er altid det, jeg plejer at gøre, når jeg eksporterer et map fra, et, fra World Machine ind til World Painter. Det er at lige at tage et kig og se, om det hele kommer til at, om det hele passer så godt ind, som, det, som, jeg troede det ville. Og det her, det ser faktisk meget fedt ud. Så lad os gå tilbage til World Painter. Og øhm, lad os så lave det her map rigtig pænt Så, en ting vi gør skal gøre, det er at vi lige skal have mine layers Og jeg har allerede en hel masse layers Kristen layers Så øhm, det jeg tænker, vi gør, det er at vi tager Vi tager, vi tager højt græs Vi tager Ease, mountain, stone Og vi skal have medium græs Øh, det her Vi skal have Det her Det her Det her jeg er ikke helt sikker på, hvorfor vi skal have med. Vi kan tage en masse små nær. I dem, jeg tror, vi skal bruge. Sådan der. Dem de mener jeg, vi skal bruge. Uh, vi skal lave en masse andre ting her. Uh, en ting, vi også skal gøre, som også er meget vigtigt, det er, at vi laver uh, en masse slags uh, caves. Så det tænker jeg også, at uh, vi skal lave en hel del af. Så når det så er så gjort, så kan vi begynde at bestemme, hvorhen vi gerne vil have vores bjerghjemmes. Og jeg sagde, at her ved toppen her, der vil vi gerne have en sandbjerghjemmes. Så det er det, vi tænker, det er det, jeg gør nu. Så vi går selvfølgelig her og tager sand. Og jeg mener, det er bare sand uden. Bare bare, bare sand. God, on grass, siger vi bare. Så køber jeg her. Åh, oh, kom lidt på derved. der. Det er ikke meningen. Sådan der. Uh, en ting, jeg også godt kan lide at gøre, det er smooth, det er sandt lidt ud. Uh, som så nok kan se her, at stadigvæk, selvom en, uh, at, uh, vi, vi det meget ned, så kan man tydeligt se, at det her det er ikke sådan en vildt realistisk ting her. Altså, det ser meget urealistisk ud her, her, med den her den måde, bakkerne er lavet på. Så det vi lige skal smuse lidt ud, bare for at få det til at se lidt mere pænt ud. Og det er også meget simpelt at gøre. Men det gør vi bare over det hele på én gang. Bare for at få det hele til sådan meget ens ud. Så ja, det venter vi med. Så vi kan, vi kan, da, vi kan da fokusere på den her den her ørkenbær, som det første. Og det, det jeg gør vi skal selvfølgelig lige have noget, nogle kaktus og sådan noget. Så vi har, vi har her. Og det vi gør, det vil sige, det siger vi siger only on sand. Og så siger vi så intensity på 22. Og grund grunden til, at vi vil gerne have nogle, sådan nogle desert blocks rundt omkring, det er fordi, vi, vi vil nemlig også gerne have nogle kaktuser og dead bushes og sådan noget. Men hvis, det, men hvis vi bare vælger, at det skal være desert over det hele, så kommer det til at være alt for mange. Så øh, vi, vi øh, trykker lidt ned på den her, og så kan vi så køre med det her. Sådan der. Det så jeg nok ikke, men øh, det er, nu er der kommet et nyt lag på. Så når det er så gjort, så vil vi nu også gerne have nogle sten på, som vi selvfølgelig også ser har herude. Udover at de her stenlokse på her. Så øh, det vi gør, vi kan lige rykke lidt længere ud sådan her. jeg har rigtig mange, jeg kan lige rykke lidt rundt på det hele, så det kommer til at se lidt overskyldet ud. Oh, nej, dammit. Sådan der. Ryk det her op, Sådan der. Så vi har vores sandstone mountain, sandstone plain. Her har vi det. Så vi siger only on sand, og så siger vi below 20, og så intensity på 1. Og så siger vi så at uh, add above 62. 1. Og så tager på den her, På vi det hele på, på en gang. Bum, og så tager vi så, og det er så små sandstone. Så vi nu også have nogle store, store sandstone plains. Bum. Og så har vi så sandstone mountains. Der er, det eneste bare forskel, det er, at vi bare tager above 20. Det er grunden til, det er, at det jeg har sænket dem lidt nedad. Så det kommer til at se lidt, at lidt pæne ud. Og så har vi så op på 8, fordi det kommer til at være lidt... der kommer ikke til at være særlig mange de her stone mountains her. Stone... Ja, nej, Ja, yeah, Mountainstone, whatever, <laughs> det, det, det er lidt uh, detaljeret, og det er lidt svært at forklare, så, øh, men ja, det her, det er sådan, vi gør, og øh, en ting, jeg godt kan lide at gøre, sådan lidt rundt omkring, det er at lave nogle små oaser, så vi laver lige en lille oase her, eller vi kan lave en lille, lille ø her, så jeg har mine, jeg tog palmetræer på her, så vi laver lige en lille, vi kan lige fjerne, vi kan lige gå lidt ned i øh, det her, Lav laver den her ø lidt mindre. Sådan der ser vi. Sådan der. Og så ser vi så på palmetræer. Voilà. Sådan der. Og vi kan lige lave nogle nogle her nede ved kanten her. Nede ved kysten her. Oh, øjeblik. Vi siger lige below 660. Vi vil ellers ikke have med hele på bjergen her. Sådan der. Så laver, vi, så laver vi bare sådan nogle små her rundt omkring. Voila. Her ved bredden her. Sådan der. Godt. Og så mener jeg ikke rigtigt, at vi har mere at, at lave, så uh, jeg tænker bare, at vi eksporterer det her, den her ø her ind i Minecraft. Og så lad os se, hvordan det kommer til at se ud. Uh, en ting jeg altid plejer at gøre, når jeg laver uh, eksporteringer med, det er at eksportere en ø ad gangen. Det, uh, det, det, gør, det gør bare sådan, at... Uh, det kommer til at være meget hurtigt at eksportere. Så øh, ja, det er dels det jeg plejer at gøre, det gør jeg nu, fordi jeg, jeg ved, at jeg kommer, jeg kommer ikke til at se hele med på en gang. Så ja, det er derfor, jeg gør det. Så øh, nu vender jeg bare lige på, at den skal eksportere. Jeg kommer lige om lidt, sådan der. Og så lad os gå ind i Minecraft igen. Og så lad os klikke på survival maps, og lad os se, hvordan det kommer til at se ud. Okay, Okay, jeg kan lige rundt det lidt mere. Altså, det er ikke en særlig stor ø, vil jeg sige. Men, øh... Wow. <laughs> okay. Øhm... jeg vil lige tage kigge på det her, øh, selve kaktusen og sådan noget. Og, og øh, oh, dammit, vi skal lige have fjernet de der mossy kompestones her. Det kommer ikke til at passe så godt ind i... Vi vil ikke vi gerne have, have sandstone i stedet for. Så det, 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 det skal lige... Øh, det kan vi lige gøre med det samme. Så det, vi fjerner så skal vi lige her ind i custom terræn. Og så siger vi så. nej, det, det bliver selvfølgelig ikke. Der er faktisk herinde, herinde, der har vi det allerede. Sandstone. Og så siger vi så only on. Custom. Og så siger vi så måske i cobblestone her. 100%. Sådan der. Godt. Så er det i hvert fald fikset. Så. Men ja, yeah, tilbage til de her kaktusser her. Jeg synes, at den intensitet, vi fik, er mm. helt fin. Synes jeg synes stadigvæk, at der er nogle kaktusser, men der er ikke alt for mange. Og Dead Bushes. Der er også rundt omkring. Så det er også fint nok. Lad os tage et kig på de her palmer her. Ja, der en lille ø her med en palme på. Den er næsten ude i havet, men. Hvis nu ser det her shot her, så er det sådan meget fedt ud. <laughs> Prøv at lukke det her. Men øh, bjergene, det er nok det, der er det bedste ved det her. Det synes jeg virkelig ser fedt ud. Så, ja. Yeah. Jeg, tror, jeg, jeg tror, det kommer til at se endnu pænere ud, nu når vi får lavet de her sandstones på. Så, ja. Yeah. Nå, men øh, der er også den her bred her. Der er, der er flere af de her palmer her. Så lad os lige se, om, om vi er tilfredse med det her. Så jeg, jeg, jeg prøvede ikke at, at lave alt for mange af dem, og jeg synes, at det her det er faktisk er en, en meget god portion af de, her, af de her palmer her. Så det er jeg faktisk meget tilfreds med. Her er der rimelig mange, så det kan være, at hvis man nu har lyst til at lave en, en survival her, så er det nok bedst at lave en lille ø her, for så er det meget nemt at få fat i træ. Ja, yeah. så. Men jeg har ikke rigtig at sige til det. Vi kan måske putte nogle flere. Øh, nogle, øh, hvad det hedder, nogle øh, caves og tunnels og sådan noget, som så man kan gå, gå ned og mine lidt nemmere. Så, øh, ja, det, men, men det gør, vil vi bare gøre bagefter. Så der er faktisk en ting, jeg også gerne lige vil at fortælle jer, før vi går videre med det her, øh, den her, øh, det hedder, med mapmaking her. Og det er, at man kan bestemme, hvor meget, det er rigtigt, det, er, det, det mener jeg ikke, jeg har vist jer før, i hvert fald ikke sådan vildt, øh, meget nemt, men det kan være, at I allerede ved det, men man kan gå ind her i Edit Dimension Properties eller når man eksporterer, så kan man også vælge det her, så der noget, hedder Resources her og så kan man så vælge, hvor, hvor mange promille chance der er for, at der, der sporer guld og iron og coal og sådan noget og det kan man selv bestemme, og en promille, det er en tusinddel, hvis I ikke vidste det og øh, en procent, det er 100 dele, så jeg kan godt, godt tænke mig, at der var lidt flere materialer og øh, Lad os prøve at sige, altså en ting man også skal gøre, det er at man skal følge, bestemme hvor hen de spawner. Normalt så spawner der for eksempel lad os tage diamanter for eksempel, de spawner, så skal man under 5, altså under altså man skal 15 level over bedrock maksimum. Ellers skal man under neden, før der kan begynde at spawne diamonds. Så det jeg godt kunne tænke mig, at der sker her, det er at man ikke behøver at mine så langt. Jeg tror stadigvæk at den, den her promille er fin nok, men jeg kunne godt, godt, godt kunne tænke mig at man ikke behøver at, at mine så langt. Men øh, jeg kan ikke tænke mig, at det ændrer alt for meget på det. Så lad os sige guld. Lad os sige 2 promille i stedet for. Og så lad os, lad os sætte dem her lidt højere. Lad os sætte dem op med 10. Så det bliver 41 i stedet for. Og iron lad os sætte den på 7 promille. Og lad os sætte den op på 73 i stedet for. Coal 11 procent. Ja, det er op til maksimum, så det er fint nok. Den her 2. Og så lad os sætte dem op på 41. Diamond 2. Og så op på 15 emeralds og så op sådan her. Det kan jeg lige hurtigt gøre. Det er, det er simpelthen bare det samme. Vand. Uh, og oh, en ting, som jeg er simpelthen så træt af, der, der ikke sådan sker, det er, at uh, i uh, mange bjerge, så nogle, gange, så begynder der at spawne sådan nogle waterpockets. Uh, water pockets. Der sådan, og det laver bare sådan en kæmpe vandfald, der løber ned i bjerget, det ser virkelig dumt ud. Så den må du vil, så hvis du prøver, at kunne tænke dig at prøve at uh, fjerne det, så kan du bare sætte det her ned til cirka omkring 70. Eller måske 80. Så spawner der ikke Nej, øjeblik Ja, lad os sige 80 Fordi så spawner dem nemlig ikke så mange Det kan være, at der spawner nogle, få nogle her Men det Hvis du overhovedet ikke vil have dem Så skal du bare sætte den på 65 Så spawner de overhovedet ikke Så lave Det, er leve. det uh Lad os prøve at sætte den lidt længere ned Til 11 Sådan der Og så lad os sætte uh, på millen på 1 Nej, vi kan, godt, vi kan godt bevare det som det er der Dirt Det fælles det kan jeg så meget af Så lad os sætte det lidt ned og gravel vi vil vi helst ikke have så meget af. Vi vil sætte lidt ned. Redstone op, så vi kan sætte den lidt op ad her. Og sådan noget kan man sådan bare... At det er et vi kan. Så øh, Det her skal vi ikke pille ved. Det skal vi ikke pille ved. Og det kan jeg godt pille lidt smule ved. Men øh, ikke, ikke nu. Det er vi ikke kommet til nu. Så... Så, så, var vi så, så nu er vi så tilfredse med den her. Eller, uh, ikke helt. Vi vil gerne have smuttet det her lidt ud, men det vender vi til at gøre med til allersidst, når vi har puttet det hele på her. Ja. Så det var så min vores desert biome. Så det her over, det bliver så uh, en ø til sammen. Så jeg vil lige, hvad vi gør med den her. Jeg tror, det her, her på de her bjerge her, det kommer til at være sådan lidt sne -bio. Og det her hernede, det kommer til at være sådan lidt nordisk biome, altså, hvor, det, ikke, hvor, det, hvor det bare ikke hvor det ikke kommer til at være sne, men hvor det kommer til at føles sådan meget koldt og sådan noget. Så det vi gør, det er vi tager fat i sne. Lad os lige finde noget sne her, og så lad os sige only on græs. Og så lad os sige above Hvad er det højeste bjerg. Jeg tror det er op til omkring 200 stykker. 225 cirka. Ja, yeah, så lad os sige 110. Jeg tror det, her, det er det fint nok. Lad os se, hvor meget det der bliver. Det bliver vist fint nok have noget herovre 110. Okay, nu skal vi måske lidt højere op. Lad os prøve at sige 120. Ja, 100, 120, det er fint nok. Sådan er. Og øhm, ja, så kan vi selvfølgelig gå lidt længere ned igen, hvor vi siger 110. Og så går vi sådan lidt ned, sådan cirka til, til 36, og så lad os sige feather. Og så siger vi så nu skal vi se. Uh, below 40. Sådan der. Godt. Og så går vi gå ned til 105. Åh, oh, nej, ej, dammit, vi fik 100%, 100 intensity på. 29. Sådan der. 105. Sæt den på en 8. Sæt den ned på 30. Sådan der. Det burde være fint nok. Så vi kan lige tage kigge på, hvordan det ser ud. Lige rotere det lidt. Ja. Det ser fint ud. Så øh, det vi gør her, det vil vi lige gå ind i layers og tage et nyt biome. Vi vil lige gerne have et eller andet biome. Vi vil gerne have ocean biome, hvordan det end er. Det er det. Um, ocean biome, det gør sådan, at, at øh, græsset her, det kommer til at være lidt, føles lidt koldere. Sådan her. Vi laver lige det sådan her. Grunden uh, til, at vi ikke vil have uh, Frozen eller sådan noget uh, frost på, uh, fordi det får nemlig også, uh, for nemlig også uh, det her græs til at se lidt mere kold ud, men uh, det gør også, at uh, hvis nu begynder at regne eller sne, så, så begynder det at blive sne, og så bliver det hele dækket til sne. Og vi vil helst ikke have det til at blive dækket til sne, men vi vil bare gerne have det til at blive, sådan noget, føles koldt, fordi det er meget sådan lidt meget koldt sted. Så derfor vi tager Ocean Bayer. Sådan. Og ja, øh, yeah. så tror jeg ikke, der er mere i det, så lad os gå tilbage til vores layers igen. Okay, så vi skal have nogle, nogle, nogle øh, Nordic-træer, så det mener jeg, at vi har her, Nordic Forestries. Og vi siger below, below 25. Vi har rimelig mange af dem, eller, eller vi, vi skal have ri, rimelig, rimelig mange af dem. Um, men en ting vi også lige skal gøre Det er at vi skal lige have at vi, skal, vi skal helst ikke have dem hernede i det den her sand her Så vi siger 70 At og above 70 og at og below Så siger vi 110 Vi vil helst ikke have det til at gå op til de her til de her, det her, sne her uh, Fordi det, der har vi der vi bare de der default printræer Så uh, En på 8 Ja mm, yeah. Ja yeah det er fint nok. Eller vi, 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 vi også kan gøre, gøre, noget endnu smartere. Vi kan sige, det her det er på 90. Så siger vi på 8 her. Okay, jeg kan lige vise jer, hvad, hvad jeg mener. Og så kan vi lige gøre sådan her. Hvor vi lige tager det hele her på, på 70 til 90. Sådan her. Og derefter så siger vi så her, 90 til 110. Og så siger vi så intensitet på 1%. Sådan her. Voilà. Uh, der er overlov en ting, jeg også kunne tænke mig at lige at lave om. Det vil sige, vi har her 70 til 90. Og så her på 8 her. Det her sted her, det er jo ikke en del af... Oh, sådan der. Det er ikke en del af stranden her, så vi kan lige få det her med os. Sådan der. Den store, store skov her. Så måske lidt hernede. Eller i hvert fald bare det der. Sådan der. Det burde se rigtig godt ud. Og vi skal lige have nogle buske, så vi har nogle, lad os se, nogle buske, store og lidt små buske her, jeg tror ikke vi ikke have, vi have nogle små buske, eller nogle store buske, fordi det her det kommer ikke til at være sådan et sted, hvor der kommer til at gro så mange buske, så vi siger below 25, tror det er fint nok, og vi siger below 90, og vi siger above 70, sådan der, og vi siger bare 1%, og så køber jeg sådan her Så mener jeg ikke rigtig, at vi behøver mere Åh, vi skal selvfølgelig lige have vores øh, Vores pejntræer Og det gør vi så, hvor vi siger above 110 Nej, vi siger jo above 100 Vi må vi kan også have, have, det sådan op til at blande lidt ind Og vi siger øh, um, Intensity på 8 Og så siger vi så 110 til 150 siger vi. Så siger vi så på Siger vi så på 1 8%, siger vi så. så. siger vi, at buff, 25. Og så lad os køre sådan her. Okay. Og derefter siger vi så, at buff 150. Og så kan lad os køre 1%. Sådan der. Godt. Så lad os prøve at eksportere det her. Og lad os se, hvordan det kommer til at se ud inde i Minecraft. Okay. Så vi så kommet ind i Minecraft. Og lad os tage kig på vores bjerg. Det er også vores ø, som man kan se herop, hvis nu, jo højt vi går op, så kan vi selvfølgelig se, at øh, der kommer til at blive meget, blive meget øh, frost op og sådan noget. Og så kommer der selvfølgelig til at være lige her, alle de her små træer her. Og øh, grunden til, at vi putter alle de her små træer herop, det er fordi, at når vi kommer op på sådan et højt sted, så bliver det meget svært for træer at kruse og store. Så derfor så er de særlig store. Men hernede, der er det. Så der, der er de meget større. Så lad os lige tage et kig på vores, den, den her bjerg her, for det har vi faktisk ikke kigget på endnu. Og jeg vil faktisk sige, at det ser meget godt ud. Jeg kan lige det her, den her, den den her, det her bjerg her. Fordi de er også meget høje og meget stejl. Og det passer rigtig godt ind til sådan et, sådan et nordisk landskab. Især fordi hernede, der er mange, mange af de her pine -træer. Men en ting, vi selvfølgelig også skal gøre, det er egentlig også, det er, vi skal selvfølgelig lige have vores øh, noget græs på. Så det kan vi lige gå ind og gøre først. Jeg har faktisk to slags græs. Jeg har højt græs, og så har jeg, jeg medium græs. Og jeg tænker kun, vi bruger medium græs på den her, fordi det kommer til, at være et meget koldt sted i forvejen. Og så vi siger, så vi siger below 25. Og så siger vi så intensity, vi så på 15. Og vi siger below, vi siger below, siger below 90. Så på 15 her. Og så kører vi bare sådan her. Oh. Og selvfølgelig også et buff. 62. Så skal vi sådan her. Godt. Og derfor så siger vi så fra 90 til 110 der har vi sådan nede på 8%, og så har vi så, prøver vi så at se sådan nogle her på, og så til sidst, above us, eller voilà. put bare nogle på her, og så til sidst, above 110, det er så bare, det er også 8%, siger vi. vi skal selvfølgelig lige, ja, ja, det, vi spawner bare på græs alligevel, så det er lige meget. Okay. Og en anden ting, jeg også glemte, det er, at vi skal have frost på. For det kommer ind til at se virkelig, virkelig ud. Så vi siger, det ser på deep snow. 100%. Og så køber bare lys med frostlag på de her snow her. Sådan her. Godt. Og derfor så siger vi så smooth det ud ud på frostlag. og vi ser det på cirka 50. Vi kan lige smuse lidt ind, så lad os se her. Og en ting, der også er vigtigt, at øh, vi, vi heller ikke gør, gør forkert, det er, at øh, hvis vi bare snuser det her ud, så er kanten mellem det her, det her sne og det her sten her, det kommer til at blive meget mærkeligt. Så det vi gør rent faktisk, det er, vi siger i stedet for only on, så siger vi bare, øh, vi siger above Lå 45. øh uh, nej, ja, altså ja, except on græs. Alt under 45, undtagen græs, som faktisk kun bliver sne, så det bliver smidt ud med 50% intensity. Og klipper en gang, sådan her. Og så går vi så op igen, så vi siger 47. Og det betyder så, at der også der kommer noget sne med. Så, øhm, så det kunne lige gøre her, hvor vi siger. Og, uh, und, undskyld. Så siger vi bare ned på øhm, Lad os sige 15%. Og så gør vi det hele bare igen. Og så går vi så op til 49% og går ned med 1%. Sådan her. Og det gør sådan, at der kommer en meget, meget bedre øh, smoothness på det her, det her sne der. Og det kan jeg vise næste gang, at jeg, jeg importerer med mappet. Så, men øh, det her det var så, øh, den skov her, den kommer til at være meget stor, selvfølgelig. Og, træ, og der er selvfølgelig også nogle bakker heroppe, som vi lige kan tage og kigge på. Og det her det er også meget fedt. Øh, der, er, der er ikke rigtig så meget andet på det her map her. Men øh, jeg synes, at øh, bjergene og træerne her, de ser virkelig fede ud. Så, ja. Yeah. Det er selvfølgelig 2000-2000 map. Det er meget, meget stort. Men øh, jeg tror faktisk, at det, det, vil være meget godt map til survival. Så, åh, det her map, det her bjerg er virkelig fede. Så er den der lille spike der på toppen der. Så, øh, lad os bare gå tilbage. Jeg tror, vi, det alt det der, alle de fejl, vi lavede her, dem skal vi bare have, dem har vi allerede fikset. Så det var den her, det var det, var det her øh, map her. Og selvfølgelig græsset, det er jeg selvfølgelig puttet, komme på nu.